Halløjsa og velkommen til en ny video, en ny fisketur. Hvis I så en af mine første videoer på den her kanal, så er I nok ikke i tvivl om, hvad er det for en vej, jeg er ved at bevæge mig ud af her. På vej ud til savnomsbundne Ordrup Næs, som jo ikke er så savnomsbunden længere. Fiskeriet er i hvert fald ikke toppen, som det var for 2-3 år siden. Men min sidste video herude fra, der tog jeg jo en enkelt målsfisk og havde også et enkelt hook. Så jeg skal ikke brokke mig. Men der havde jeg, var jeg så afsted nogle dage inden uden fisk. Og for 2 år siden i foråret der leverede Ordrup Næs altså noget helt vildt fiskeri for mig personligt. Sidste år, som jeg tidligere har sagt, der var det bare svært derude. I dag har jeg igen droppet og fisk stykket hernede. Det er ellers ganske fint, men det er virkelig lavvand. Vi ligger en meter, det var 35 cm under normal vandstand, og det kan virkelig ses. Det ser faktisk ud til det mere. Men vandet er stigende fra nu af og frem til klokken 9:30, regner jeg med, at jeg kan fiske frem til 9:30. Det når næsten op på normal vandstand. Og samtidig så skulle der komme lidt strøm ind i løbet af aftenen her. Efter at stort set har været ingen strøm hele dagen, skulle der komme et strømbælte ind. Blandet hernede mod højre og så ind under herover. Så det glæder mig lidt til at se, om jeg kan give nogle fisk. Og alle de her ting, det er simpelthen det nemmeste i verden at tjekke ind på Fishing in Denmark appen. Og i dag der havde jeg, uanset hvordan forholdene så ud, bestemt mig for, at jeg skulle herud. Men det gør det bare lidt mere spændende, når man ved de her ting. Jeg starter ud med en motorøl Vestin. Sandy inline i 18 gram. Nu får den skud fra start af, i stedet for Savage Gears motorøl. Nu har jeg simpelthen set så mange af de her Vestin-drenge på Instagram fange flot fisk på den her. Og den går altså også lidt anderledes i vandet. Vægtfordelingen er anderledes. Den hopper og danser lidt mere. Så den glæder jeg mig til at prøve af. Planen er, at jeg også lynhurtigt skifter videre til noget tungere. Hvis jeg ikke har held med den her med sømmet, som jeg havde held med på Møn for en uges tid siden. Og der var mit indtryk, at fisken gik rigtig langt ude. Nu må vi se, om det samme er tilfældet her i dag. Men lad os håbe, der kommer nogle fisk i nettet. Så ser I med senere. Så er vi kommet i vandet. Og sikke nogle forhold. Det er helt vildt. Spiret er stærkt besat ordentligt her. Det er helt vildt det her. Og strømmen skulle ikke engang være kommet endnu. Men jeg har lidt bølger på tværs her. Lige først i kasse her med sand inline, der må jeg sige hold op, den kastede eddermame godt. Det kunne godt tyde på, at det var en hornfisk, det der. Ej. Det tror jeg, det var. Øv. Det var det helt sikkert. Nå. Jeg har jo godt set det, at siden vi var på Møn for en uges tid siden, der er det gået helt amok med hornfiskene derude. Så hvis man skal have sin søn eller datter til at blive hooked på fiskeri, så er det jo nu, man skal ud. Men for os, der er ikke rigtig gider de der. Og slet ikke, når man står med handsker på. Det er simpelthen så irriterende, at de lugter så meget. Der er det sgu frustrerende. Men det var 100 på den hornfisk, det der. Der lige var inde. Og nap. Men ikke noget af de første kast her. Kaster vi lige lidt med vinden her.
der var igen noget over. Det føltes. Det må være hornfisk. Det er det der med lige at vende sig til det. Igen, når det er et år siden, man har mærket dem sidst. Men der var igen noget over. Lige den ramte overfladen. Nå. I ser med, hvis der sker noget spændende. Nå, jeg tror, jeg blev snydt her. Måske er det en fejlkroget hornfisk. Det er det. En hornfisk. Det er irriterende, når de kommer som en havred. Altså, de kommer ikke og prikker, den kommer bare helt hårdt og kontant. Så tror man lige et øjeblik. Det hader jeg simpelthen. Det er nok en fin størrelse, det er de tid oftest på den her årstid. Ej, hvor jeg ikke orker at skulle det på fingrene. Nå. Den afkrogede sig selv. Perfekt dog. Nu filmer jeg lige her. I kan se, der er noget blæretangsbuske her, og så en del af den er bare opslugt alger. Og det er ikke normalt herude. Slet ikke på den her årstid. Og jeg må jo bare sige, at det er... Ja, det er jo hele vejen rundt om mig. Det her fissemøg-agtige ting. Og det, jeg synes, det startede med at blive rigtig slemt sidste år heroppe. Men jeg så det ikke sidste år herude. Ikke i den her grad. Så det over ved Skamlevæk, hvor der var nogle ferskvandsudløb. Men ikke helt herude. Og det er jo simpelthen bare næringsstoffer, der giver de her alger noget at guffe på. Og jeg har sgu stået mange steder, hvor der har plejet at være rigtig meget blæretang, og nu er det bare alger. Det er en sørgelig tilstand, vores vand er i. Det må man bare sige. Om det også hænger sammen med, at fiskeriet var så dårligt hop efter havret sidste år, det skal jeg ikke kunne sige. Men der var i hvert fald et sammenfald med, at jeg stod i april sidste år ved Skamlebæk og tænkte, hvad er det dog, jeg står i? Der er nemlig et stort ferskvandsudløb, hvor jeg bare kunne se, at de her blæretangsbuske, som normalt stod så flot, de var delvist overtaget af alger. Og nu er det altså også ved at blive rigtig slemt herude. Det er sgu sørgeligt. Nu talte jeg lige før om alt det her alger omkring, og I må endelig skrive, hvis det er noget, I også har oplevet i tiltagende grad på yderkysten. I de senere år, jeg kan jo se, at folk på Facebook skriver, at sådan har det sgu været i... Jeg ved, der har været sådan i fjordene i flere år. Som selvfølgelig også har mange flere udløb. Men altså, oplever I det også steder på yderkysten, som I ikke har set før? Så tidligt på sæsonen som i år, så må jeg endelig gerne lige skrive det. Det er sgu noget sørgeligt noget. At stå og se på... Og om det er derfor fiskeriet er døde hop, det var nok. Der var hug på 100% hornfisk. Det er ikke til at sige. Jeg er ikke vildt, at det er døde. Jeg har fået nogle fine nogle målsfisk herude i år. Jeg har også fået nogle på Vindekilde Strandvej, men for 5 år siden, da jeg var i min spæde start fiskeriet, der tog jeg altså masser af fisk. Omkring de 50'er, over 50'er og også over 60 herude. Der havde jeg slet ikke lige så meget forstand på vandstand, på teknik, på hotspots, altså... Der var de her bare. Og jeg kan ikke huske... Ja, vi skal nok halvandet år tilbage, før jeg har taget en fisk over 50 herude nu. Hvis ikke mere. Så det er sgu lidt sørgeligt. Ikke fordi jeg skal stå og sige, at tingene hænger sammen. Men jeg giver den i hvert fald et skud. Håber på, at vi kan få noget andet end de der dansende ål. Jeg ved ikke, om I kan se dem derude, men der er et par marsvin, der lige er forbi og hilser på. Jeg fik sgu chok. Jeg stod i mine egne tanker og kiggede ud mod solnedgangen. Det var lige før, jeg var i gang med at citere Nick & J-Track der. Det var ikke med vilje. Nu kommer de selvfølgelig ikke op til overfladen. Der ved jeg ikke, om vi kan se den op, og der er en foran også. Jeg har faktisk stået lige præcis her, eller lidt længere over på hjørnet for 3-4 år siden, eller sådan noget, en efterårsdag.
hvor der også var godt mere gang i vandet end i dag, hvor jeg fangede 8 havørreder. Flere af dem over mål på 20-25 minutter. Og lige pludselig var der 2 marsvin, der ellers jagede rundt lige derude, hvor jeg stod og kastede til, hvor havørrederne stod. Og så var havørrederne altså bare væk. Så den der med, at havørrederne og marsvinene bare svømmer i god ro og mag. Der var lige en hornfisk, der fik et chok derud. Der hoppede lige. Det er simpelthen for hurtigt med en fisk. Men med at de bare lever i fred og fordragelighed, det tror jeg sgu ikke altid på. Men mindre at de marsvin selvfølgelig den dag jagede det samme som hornfisk, eller ikke hornfisk, havørrederne havde gang i derude den dag. Det var vildt. Det var sådan noget, der skete. Nu står jeg sgu allerede lyde gammel, jeg er kun lige fyldt 30. Det var sådan noget, der skete for bare 3-4 år siden herude. Det er altså ikke sket for mig i halvandet år, noget lignende bare. 2 år måske endda. Jeg kan sgu ikke huske, hvornår jeg sidst har fået en herude. Over en stor fisk herude. Stor fisk, så mener jeg altså bare, men over 50. Fin fisk. Så rejser vandet sig foran mig her. Bliver skubbet ind. Oddenfærgen bølger, som jeg også talte om sidste gang. En gang hver halvanden time cirka, så er der altså med at komme ind og stå med fødderne solidt plantet, hvor der bliver bare skubbet vand ind. Og samtidig så er det altså vigtigt at have sin gennemløber, flue, whatever man nu har derude i vandet, fordi det kan altså lige... Jeg ved ikke, om det er fordi, der kan være nogle fisk, der lige ryger med ind med alt det vand her, eller også er det de fisk, der står derude, de kommer altså lige på finderne, hvis de er lidt inaktive derude med det vand her. Det har jeg oplevet flere gange. Og jeg har også hørt det fra lokale heroppe, der har fisket herude i mange, mange, mange flere år, end jeg har. Men lige nu dufter det her. Eller lugter det, må jeg hellere sige. Gevaldigt er en nultur. Jeg har fisket. Jeg har ikke fået skiftet på den her. Jeg synes simpelthen, den kaster som drøm. Det må jeg bare sige. Det, man skal være lidt opmærksom på, det er, at den kan ikke køres helt lige så hurtigt, føler jeg, som Savage Gears Sand Eel. Fordi den her kommer hurtigere op i overfladen. Og går. Bare se, der kommer gang i vandet herude. Hvis jeg havde siddet ude, hvor jeg stod før, så havde jeg haft et kæmpe problem. Så have respekt for de bølger der. Så er vi jo, når kommer en havørred med ind. Så er vi kommet over på, hvad kan man kalde det, spidsende skarvehjørnet. Jeg har smidt sømmet på i amber, som var... Ja, den var sgu god for mig på øen. Med 3 fisk på anden dagen. Den er altså bare 16 gram. Det er ikke helt... Altså jo, der er dybt vand herude, men det er ikke... Slet ikke det samme som det, vi fiskede ud over ved Liselund. Så prøver jeg at tjekke den der sol, der er kommet frem herude. Den kan nok ikke helt stille skarp på det, men det bliver også flot, når den er gået ned. De farver, som himlen bliver malet i. Det er sgu også en af de meget simple grunde til, at jeg ikke skulle bo i København meget længere. Ej, så var der hornfisk igen. Sådan i sådan en lejlighed, når man kan bevæge sig ud. Sådan nogle steder her ved at bo på landet. Nej, for den bider napper i den derude. Der var den. Ja. Det er what it is. Det kan være, at jeg skal lave en how-to video med hornfisk. Altså kører Hollywood for en flik. Men han er ude på sådan en nultur her, der ikke er havredder. Nej, så skal bare ikke afkås hurtigt muligt. Så vi kommer videre i teksten, men jeg har ikke meget lige at give af. Den er selvfølgelig blevet kroget i halen, eller i buen, ja, super. Nå, jeg får lige afkroget det dyr her, tager nogle flere kast, ellers så hopper jeg ned på spidsen. Så er jeg kommet ud på spidsen. Det sidste lys er ved at forsvinde ude bag Sejrø. Vandstanden er nu nogenlunde på det normale. Og taktikken med den spids her, det er jo, at til højre her under klinterne, der er der altså monster dybt. Ja, men man kan faktisk godt gå på højre side her. Nogenlunde på sandbund ud.
at tage nogle kast ud over. Du kan også vælge at gå på midten, det er betydeligt sværere. Og her til venstre kan du faktisk også gå langt, langt, langt ud. Der er også lavt. Men i dag, der har jeg altså taget den lige over her. For jeg har lige taget et par kast ind i de her badekar her. Så den føler jeg, at jeg har givet chancen. Nu er det ellers ud lige her i kanten af tankbuskene. Tag nogle kast. Bevæg mig ud mod spidsen. Og så ude på spidsen. Ja, du kan se stenen, og du kan faktisk også gå længere ud end det. Men jeg står altid omkring den. Og nu har jeg, ved jeg jo, færgebølgerne lige har været her. Så dem skal jeg ikke frygte for. Så meget god ting at huske på. Som jeg har sagt før, så er spidsen jo et hotspot for rigtig mange, når de kommer ud og fisker. Ikke for mig. Det er rosinen i pølsehandlen. Fordi det er altså ikke her, jeg har oplevet det bedste fiskeri herude. Men hvis man bare vil stå stille et sted, og ikke gider at vandre rundt ud på alle de her sindssyge sten, som jeg gør, så kan jeg godt forstå, at man stiller sig ud. Men jeg tager lige 20 minutters penge her, så bevæger jeg mig op mod bilen, så er det også mørkt. Så vi lige kan få en fisk, inden lyset helt forsvinder. Nå, mens jeg lige kaster færdig her, så tænker jeg lige, at vi tager af for i dag. Det bliver altså en nultur. Jeg tager måske lige 10-15 kast efter det her, men jeg tror ikke på det. Det er egentlig mest bare for at stå og nyde. Og lyset lige så stille forsvinder herude i horisonten. Ingen fisk, masser af hornfisk. Ingen havre til mig i dag, det er også fair nok. Efter min tur til Møn, tror der ikke nogen, der skylder mig noget. Den kan jeg leve højt på lidt endnu. Det eneste, jeg ikke kan leve højt på, det er det her fiskeri her. Det er så bekymrende, at ligesom sidste år, så er havet fiskeriet. For mig i hvert fald. Det kan godt være, der er andre, der render og fanger sindssygt mange fisk op. Men for mig er det altså gået rigtig meget stå, i forhold til hvordan det var tidligere. Ja, det er, lad os håbe, det ændrer sig. Når vi når de her varme sommeraftener, man kan stå herude. For Nisse blandt andet. Og når vi kommer til efteråret. Men lige nu, der er fiskeriet, havfiskeriet heroppe bare meget sværere, end det tidligere har været. Lige så svært, som det også var sidste år. Men det skal ikke stoppe mig. Jeg må bare arbejde lidt hårdere for at finde fiskene her, end jeg tidligere skulle. Tak fordi I så med.